Hej og velkommen til Biltesteren.dk. Jeg har taget til Lissabon i Portugal, og det er for at se lidt nærmere på den nye Kia Rio. Kia Rio, det er den model, som Kia har solgt allerflest af verden over. Nu er den her så i en fjerde generation. Designet i Europa og en lille smule i USA og Korea til os europæere. Og det er de altså sluppet rigtig godt fra. Når jeg sådan lige står og betragter den nye Rio her udvendigt fra, så synes jeg altså, uden at skal lyde som sådan en marketingsfilejs, at den signalerer masser af charme og stil i skøn forening. Også herinde i kabinen er der stor ros til den nye Kia Rio. Specielt er jeg vild med, at man har valgt at integrere infotainmentskærmen på den måde, man har, så det ikke ligner noget, der er eftermonteret. Og lige omkring infotainmentskærmen, der synes jeg, det er fedt, at man har valgt at lave den her anordning. En god gammeldags skrue op og ned knap, og ikke den der mærkelige touch-anordning, som mange af de andre bilproducenter er begyndt at bruge. Og den variant, som jeg kører rundt her i det regnvejrsfyldte Portugal i, det er en 1,0 100 hestes benzinmotor. Og det er den variant, der gerne skulle køre mere end 24 km på en liter brændstof. Umiddelbart så føles motoren sådan dejlig kvik. Det jeg også godt kan lide ved bilen her, det er, at den har Lane Keep Assistant og nødbremse som standard. Og nu er jeg lige hoppet om på bagsædet for at se, hvordan pladsen den er her, og jeg har forladt sædet med min sædeposition. Jeg er 1,86 høj, og jeg kan sådan lige være herom bagved med knæene, men heller ikke mere end lige. Til gengæld er der god plads heroppe i loftet, så det er sådan hip som hop. Hvor jeg så har knap så meget ros til overs for den nye Rio, det er omkring kopholderne. For prøv lige at se her. Her står et par vandflasker, og når man kører i bilen, så sejler de altså rundt for et godt ord. Det kunne de godt have gjort lidt bedre. Den nye Kia Rio kommer til Danmark til marts. Startprisen den kender vi ikke helt endnu, men midkæt det er små 130.000 kroner.